Halløj, og velkommen til. I dag der skal vi simpelthen se eventet, og jeg pt. Ikke ind i spillet, fordi man kan ikke rigtig lave noget ind i spillet alligevel, så der er ikke så meget at gøre. Men vi sætter sammen med Versinger og Taki, og det var også meningen, at Xiaomi skulle med, men som den her Xiaomi er, så havde han afinstalleret spillet siden sidst og glemt at installere det igen, hvilket, ja, det var noget om, så jeg kunne ikke med. Men det var et meget fedt event generelt. Jeg forstod ikke rigtig, hvad det skete sådan så meget, men det kunne et eller andet. Så jeg føler, det, ja, det er godt, og jeg glæder mig rigtig meget. De spoiler allerede til sidst, og det viser mig også godt, men at der kommer en nyt map. Man kunne se noget af det, ligner lidt, måske noget fra det gamle map. I don't know. Det er lidt spændende. Så ja, vi må se frem til det. Jeg tror, det er på tirsdag. Det håber jeg i hvert fald, det er. Og ja, så bare enjoy. Hvad så, hvad ved vi kun? Så meget har jeg heller ikke. Jeg har ikke fulgt med så meget. Queen Cube. Hun har samlet alle kuberne. Det er hende, der er bossen. Hun kommer fra... Hvad er det? Hun er en del af The Reality. Men hvad er det, The Reality? De der The Seven. Er det ikke dem? Nej. Hun er en del... Jeg tror, hun er en anden gruppe end The Seven. Nå. Jeg tror, de kæmper den. Men hun er en del af en gruppe... Ja, hvad er det, de hedder? Hvad er det? The Real et eller andet? Fuck, jeg kan ikke glemme det. The Last Reality. Præcis, Victor. Tak. Queen Cube er lederen af The Last Reality, som går rundt og rejser rundt igennem universet for at finde andre realities og for at nedlægge dem. Hvad fanden er det der? Jeg hedder det allerede. Det er en blå cube. Vi ventede allerede. Oh! Wait, den er... Det er en fed trailer. Ja, oh. Yeah, den gang, der er en blå cube, vi bliver fanget. Åh, nej. Wait, spoilers. Oh. Det er os. Halløj. Der er en Halløj. Hej, der er en turret. Nu er jeg blandet. Det er mig. Min turret. Skyd på nogen, kønne. Skyd på nogen, ikke mig. Jeg tror ikke, man kan. Man kan ikke gribe. Nej, jeg kan ikke gribe den. Den lille cube hedder Kevin. Og det er Bluevin. Guldkuben hedder Glevin. Ja, noget af en sjæl. Så det er Bluevin. Glevin. Det går, det er Glevin. Ja, Glevin, det er nok. Hallo. Ja, det er rent nok. Jeg tror faktisk, det er rent. Jeg tror, det er Glevin. Det er godt, tak. Tyler Blevin. Nå, Tyler. Ninja. Så er han klar. Hvad er default dansen? Har du den? Ja, men hvor f*** der. Nej, Nix. Det er ikke en del af. Jo, han kan godt. Wait, man kan ikke kaste tomater. For sent. Hvorfor er det? Altså, what? Man kan ikke bruge nogen toys. Altså, hvad er det nu for noget? Du kan heller ikke kaste bolden. Nej, du kan ikke bruge nogle af de her toys. Hvad er sådan? Ja, man har ikke brugt mange V-Bucks på emotes. Især hvis man er kønne gamings. Yep. Wait, man har fået våben. Jeg tester lige på Versinger. Okay. Den her virker, men det er sindssygt. Mit hot, det er spændende. Mit hot? Ja, sådan der. Han lige har taget screenshots i Team Rumble på et tidspunkt. Nå! Men hvorfor er livet ude i siden nu? Hvad er nu det for noget? Har det ikke været... Wait, har det ikke været det hele sæsonen? Eller... Var det egentlig i midten på et tidspunkt? Jo, på et tidspunkt har det været, tror jeg. Det var da dengang i sæson 1. Men vi kan bygge os chapter 1. Hvad kan vi det? Stadig mystisk med dem her, det har jeg ikke forstået meningen med. De her bunker og ting. De var også på det gamle map, men der var aldrig noget med dem. Nej, der er en, der smadrer mit sæt. Hvad fuck er det for? Jeg kan bare gå og shoutout dig selv. Hvem gjorde det der? Det er ikke mig, men hvis du byggede et sæt, så kunne jeg godt få den på det. Oh my god, jeg har lige været færdig. Men er det ikke The Queen, der står lige der? Kan vi ikke lade være med at sige The Queen, for jeg tænker på Fia hele tiden. Nej, det er jeg tidligere indvendig. Fia her, kom. Jeg har fundet Fia. Ja, Queen. Det er Fia. Hun er også bare gået helt amok. Er det noget, jeg har mistet? Jeg har ikke hørt om hende virkelig længe. Nu kan du vide. Er hun det? Det går rigtig dårligt. Nå, okay. Vi skal ikke snakke mere om hende. Okay. Jeg keder ikke. Ja, det er fair nok. Det er bare mig. Så lad være med at sige Fia, eller Queen, hver eneste gang det er. Når du sagde om. Running Puppe. Margrethe skin. Nej, det er også. Det er ukendt nu i mellemtiden, end vi kan få. Det vil ikke være godt. Men er det så en nyt map, eller er det gammelt nyt map? Altså, ja. Det er det mixed. Ja, det sidder og tænker, det kunne da være nice, at det er sådan en blanding. Hele de towers kommer tilbage. Åh, oh, shit.
Oh my god, nu Tiki Towers Ja, vi klarer det! Tiki Towers. Ja, vi klarer det! Uden alle når I er tilt. Er det dig her, Sagen? Og er på fjerderne til at blive kilt. Tifus kill record er 21. Hvor er den af dem er tilt. Det er dig, jeg kan gemme den der. Jeg snakker den defaulten, der løber der. Lad være med at skyde mig, det er ret tavlet det der. Du kan grinde på hegnet. Man kan grinde på hegnet. Har du sådan noget, når du løber, at så kan man se... Er du sådan en Naruto eller hvad? Åh, skal du se den? Er det det, vi er ude i? Er det en af dem? Mm. Enemy-gutterne fra idræt? Nej, vi havde en af vores klasse, der udrundingsfældet var sådan her, fordi han troede, at han løb hurtigere. Det var en spændende oplevelse. Har jeg den ikke også? Spændende, men jeg skal ikke snakke med de her. Jeg synes, jeg løb hurtigere med vand derpå. I ved, de der helt tynde, dejlige stofvand der, ikke? Nej, det er ikke endnu værre, fordi det var... Okay, det var vinter, så det var det okay. Vi havde en på vores skole, sådan et par år under mig. Der var nogen, der bildte ham ind en gang. Han var lidt mindre, at man kan gå til Dragon Ball i nabobyen. Det løber bare hjemme. Drag these balls! Lol. Pap i ansigtet. No damage. Jeg var skidt. Here we go! Kan de lige lade være med at bygge der? Tak. Jeg kan du ikke stoppe med at skyde, buddy. Stop med at skyde! Der sidder bare en turret. Skyd! Hun er fri. Oh, vent lidt. Er hun stor, eller er hun bare tæt på? Hun... Jo, lidt stor er hun da. Ja, reality er altså. Så for satan da! Så er der UFO! Så! Oh my god! UFO er! Ja. Hun laver en portal. Det var det der rumskib, men hvor vi ved det andet event, var det ikke? Har du løjsens til det? Hvilken en af dem? Altså, det sidste, det der... Det, ja, det er rigtigt. Skyd! Stop med at snakke, skyd! Wait! På hvem? Og det er UFO'er. Fordi det er UFO'er, der kommer ned, mand! Jeg rammer alt, bare Ole. Bare Ole, fordi jeg er nede. Din A-tracking. Eller mange. Det her. Okay, det får vi jo ikke nakket, det her. Skal vi ikke bare give op? Jo, god. Kender man lige meget? Ja. Ja, hvis... Ja, de har meget liv. Okay, nu laver hun bare... På sin planet, de har! Okay, skal vi ikke bare byde velkommen til vores nye dronning og overlord? Jo, jeg tror bare, vi overgiver os. Det bliver det nye map. Fedt! Skal man hoppe over til UFO? Det er Fortnite in space nu. The last reality. Men det er som om vores cube ikke holder længere. Det er rigtigt. Oh no. Kan man skyde endnu? Nej. Evan, hjælp! Okay, ja, okay, nej. Man mister liv jo. Ja, søg lige her til Blevin. Kan de hjælpe os? Nej, det er rigtigt. Bare bygge en one by one og sidde derinde. Ja, vi bygger en cone. Finder mig aldrig. Jeg tror, at man får skjold af ham her, gammel, ikke? Okay. Jo. Sidste mor af Kevin. Okay, altså man får ikke skudt dem. Hvem er det, der bygger Lupin inden? Mig og Bisken sidder over en cone. Sådan. Ja, hvor er for hende? Okay, der er kæmpe. For satan da. Okay, det hjælper ikke. Jeg har brug for lige. Der er zombier. Der er jo også UFO, og der er jo alt. Kønne. Og der? Nå, der er de der store nogen der. Ah. Jeg er i gang. Hvad skyder du på, boys? De der store nogen der. Jeg ved faktisk ikke, om jeg skal lige. Er det meningen, vi skal skyde dem? Jeg ved det ikke. Altså, vi får ikke nakket af det her jo. Nej, det er rent nok. Det er lidt spildt af tid, tror jeg. Ej, det var mig, der gjorde det der. Oh, what did you do? Det var lige mit sidste skud. Wait, der er en zombie der. Jeg ved, at man kan dø i det her. Læg dem ud, mate. Wait. Okay, jeg bliver kidnappet. Yep. Nej. Wait. Nej, jeg tog bare vores våben. Gå ind og brug jeres... Run. Oh, okay. Alle dør. Er alle mand for skidt? Brug Blevin til at bounce væk. Lige at man respawner, hvis man dør. Ej, det må man gøre. Der er bihop. Jeg har fundet værtsinger. Hvad med de der tøs? Du bruger dem? Det kan du nok godt. Kan man blive helt fyldt? Jeg kan ikke sige, hvad der sker lige nu. Wait, jeg bliver taget op, tror jeg. Nej, hvad sker der? Nå. Er vi dead? Ja, måske. Det er noget af et comeback, vi skal lave, ikke? For lige at kunne få klinet ud af det her. Ja, lidt. Det ser skidt ud. 218 party selvfølgelig, ikke? Men det... Der må vi vores skjold også. Yeah, så nu hverken skjold eller våben eller mats. Oh.
men dybt under jorden. All imagined order personnel to escape. Oh god. Vores hemmelige våben. Dr. Sloan. Hvem er hun? Det er han. Åh oh, nej, Jonesy. Jones. You just had to be the hero, Jones. De vinder til sidst. Men. You know what happens to heroes? Flot. Live to fight another day? Not this time. G20. Nej, de skal ikke dræbe Jonesy. This isn't personal, Jones. Har de ikke allerede gjort det, eller hvad de fjerner fra spillet? Jo, det kan ikke gøre. Det kan selvfølgelig godt. Jo, det er selvfølgelig rigtigt. Oh. Er det ikke jo, ja, der er flere. Jeg ved ikke, hvad fornemme det er. Oh, det er et nyt våben i næste sæson 100p. Hånd, det er bedre end sværet. Ja! Fortnite 3 med The Rock! Oh, det er det, der skulle til, for de kan konkurrere med Ark om en diesel, ikke? Nu er den der, den er hjemme! You promised me, Jenno. Oh, nice. Love you too, buddy. Hvorfor er det? Det er nok det værste, jeg har set det her. Altså, jeg hader det allerede. Ej, og de har bare overanimeret hans øjenbryn også. Jamen, jeg kan ikke lide det mere. Jeg er solgt! Jeg er solgt! Jeg synes faktisk, det er meget gældig. Hvis det er ham, hvem er så ham? Det er den kæmpestore udgave af dem. Ja, det ved jeg sgu ikke. Og det er jo sådan noget, han vil gøre det der. Ja, ja, hun er bedre. Ja, kom 3 år for sent til en anden fest. Det er, ja. Så Josie. Oh, I'm deep in this. Yeah, not gonna. Nej, nok ikke. Men det der måske. How is this not helping? Han fikker de 3 kills. Main console. Gyro system. Yep. How do I do that? Ej, nu er du åbnet sådan. Rift gun. Det var mig. En rift gun. Det bliver sådan, vi får næste gang. Det bliver rigtig godt. Wunderbar. Alt det der, vi ser nu, det er våben, der kommer næste gang. Eller næste chapter. Våben buddies! Hvem er deres? En af dem skal være John Cena. Kom da! Det kan være, vi endelig finder ud af, hvad der er nede i de bunker der. Det er det. De var der i første map, jo. Ja. Vi kommer direkte op i Weeping Woods. Nej, hvad fanden var det? Wailing Woods. Wailing Woods, ja. Ja, netop. Nu kommer vi tilbage til den gode gamle map. Lad os bage. Ja, boom. Så er jeg med igen. Wait. Nej, det er mig. Ej, hvor er jeg sej. Nej. Okay. Wait, det var ham, der man fik. Ham kan jeg godt huske. Hey, tak. Er det dig her? Du lader ham til broen, mate. Vi har ingen tid at spille. Hvad er det? Hej, drengene. Hvad er det, vi har fået med på holdet? Det ved jeg ikke. Hvorfor sagde han det? Ja, kønne, det er rent nok. Fast. Nej, det synes jeg ikke, han har sagt. Kønne, you go baggers! Ej, det er baggers, hvis det kønne gaming. Men det er dig, så jeg gætter på billedet. Det er faktisk mig. Nej, jeg skal ikke stå i sms nu. Ej, hvad satan er altså, det usøgeste det der. Få den telefon pakket væk. Oh, der er svær her, der er svær, der er svær! Wait, what? Hvor? Jeg har tippet nu. Jeg har decideret at tippet. Wait, skal man? Hvad skal man? Og det er ballemusen. Okay. Men okay. Du er ikke ham der var The Rock? Nej, du er ham den anden. Han der er også fast der. Ja, det er han. Det her, det er Vin Diesel. Det må det være. De har hyret om. De har nakket om fra Ark. Det er faktisk... De har beef lige øjeblikket The Rock og Vin Diesel, så det kan godt være, det ikke er. Oh, okay. Den er ikke god. Men John Cena kan vi måske gå med på. Og ham der spiller i Marvel, ham der... Oh, så er der slide! Åh, hvis det var sådan helt map, man spillede igen, det var fedt. True. Findes der ikke nogen kost? Hold da, Jimmy. Skal vi ikke tage deres våben? Nej. Hey, Joe, The Rock, må jeg få en selfie, please? Hvad siger Jonas i? Okay, I... Autograf, please. In the zero point. Hvad er det? Det var det, jeg har ham. Tag lige masken af. Vi har set dig. Good, you made it. And you brought those burst. The surface is lost, but we should be safe here. Det er ikke en sted, man genkender, er det? Ja. Nej. Det er det sidste ord. Skal vi tage en high quality graphics på? Ja, det er fandme med det. Rock Galen! Oh, focus! Wait! Vi er under vandet! Det er det, jeg vil have fokus. Lad os komme ind i den der zero point module, vi sagde sådan fra. Jeg kan ikke svømme. Ej, har du ikke haft svømmeundervisning i skolen? Lad os ud, boys. Og så ender vi i Loot League! Yes! Vi kommer op i en ny map nu.
lige uden for Weaving Woods. Det er det følelse, som det ser ud til tsunamien. Har vi stadig det? Der har vi det. Nej, hvad ved det tilter? Det er et stort tiltet herovre. Kan vi? Det er vel det nye map er nedunder. Nå. Det ser bare rigtig håbløst ud, ikke? Der er ingenting der. Så vender det hele vejen rundt, og så er der map på bagsiden. Jamen, mate, det er det jo i gang med. Men prøv at kigge på bagsiden. Der er jo ingenting på bagsiden. Det ligner bare sådan et dødt mundlandskab. Hvad er det, der ligger ude til højre? Det er tomat. Det er en fiske. Ting. Og hun kan heller ikke svømme. Det er ikke det. Hele portalen lukket. Vi er reddet. Men det minder om raft, det her. Når man jeg er ikke helt sikker på, hvordan vi er reddet, men vi er reddet. Ja, nej, jeg forstår ikke. Det her kommer til at skabe en rimelig stor flod. Men det er også sådan en kæmpe grotter, man kan komme ned i. Ja. Yeah. Det, det, det er Minecraft, de har taget det fra. Nej, det er den der... Det er Westernby. Er det? Er det ikke den dog. Gamle? Nej. Jeg tror, der er ude til højre. Var der det, der var vulkanen? Var det ikke det eneste sådan store bjerg, der var? Men var det den der nye vildeste nede omkring Paradise? Ja. Det er selvfølgelig rigtigt. Er det en kæmpe statue til venstre? Det tror jeg nok lige der. Det er en munk. Ja, det gør det faktisk. Kom igen med flodbølgen! Hold vejret! Op og surf! Eller bare dække dig til at dø. Det er også fint. Men ja, man kunne se noget Paradise lignende. Men jeg får ikke mere at vide omkring mappet, eller hvad? Nu ligger man bare på en raft. Ja, det er det. Det er det nye sorte hul, det her. Ja. Yeah. Det er super. Der kan vi bare drifte rundt et par dage. Men nej, det virker faktisk rimelig spændende. Det kan godt være, man lige skal ind og tjekke lyden, når det går. Ja. Det ser godt ud. Ja, de har nogle hype events, det har de altså. Ja, det er det. Og selvom jeg ikke lige fattede, hvad der foregår i. Ja, altså generelt, jeg synes, de var bedre til at opdatere spillet i det gamle map, men på det nye map, altså eventsene, de er 20 gange bedre, end det var på det gamle. Jo, fordi de gamle, de var skrald. Det eneste, der var fedt ved det, det var bare, der var events. Ja, men man var mega hype på det der Marshmallow-event, og det var jo bare, altså... Åh, ja, det var jeg ikke. Men jeg kunne rigtig godt lide sådan det der fight der. Ja, det var rent, det var nice. Men nu ved jeg ikke, om du vil se for eksempel de der Travis Scott-events, der var, og det der Ariana Grande, altså det har virkelig gået meget ud af det. Det er også fordi, man ikke kom ind i halvdelen af eventsene i første sæson. Det er selvfølgelig rigtigt, det gjorde også meget. Det er rigtigt. Ja, det er der med den der, hvor man skulle ind og stemme i den der vault, og så stod man bare der, man kunne ikke, den åbnede ikke, og... Helt panik med, om noget til at åbne streams, så var nok herne på det. Ja, det kunne jeg til gengæld også, det var lidt ærgerligt, at der ikke skete noget der. Ja, ej, der er de oppe så. Ja, kan vi få en overall rating for Kønig Games 1-10? Altså, jeg forstod ikke, hvad der skete, men der skete meget. Mm-hmm. Så hvilken en 8, tror jeg. Okay, værsinger. 1-10. Rating. Hvor her. The Rock. Han er rimelig solid, ikke? Så jeg er blevet nødt til at give den en 9'er. Jeg har det omvendt. Jeg har en nyt map. Klart en 10'er. Men så kommer The Rock. Og et event, jeg ikke rigtig lige fatter noget af. Og det der med starten med, tabte vi en kamp, så røg vi op et eller andet sted, og så... Jeg forstår det ikke. Så af den grund, er jeg nede på en 7 ud af 10. Ja. Det er jo stadig overmiddel, så generelt. Ja, det er en nyt map. Altså, ja, det er den bølger den bare opad. Okay, nu kommer der et eller andet på map. Nu kommer der noget... Har det været der hele tiden? Hvad? Med mig, der er sådan noget... Der sker ikke noget. Jamen, der er noget andet i vandet. Der er sådan noget... plader. Der er bølger i vandet. Der er også planker. Kønne. Det er der ved mig. Spiller raft? Ja, så spiller raft. Ja, der er kommet planker med mig. Men det er der ikke hos mig. Nå. Nej, okay. Du ser ting. Du er ved at blive skør. Hvorfor sagde jeg ikke kvalitet nok? Jeg ser planker. Det er nok ikke særlig spændende, men der er planker. Jeg har ikke set der for Fortnite. Nok, og det er altid dit gamble, fordi der er kæmpe blue screen of death potentiale. Det er selvfølgelig rigtigt. Det er rigtigt. I will plank you, kønne. Ja. Yeah. Jeg har lukket Fortnite. Og så er jeg bare, klar til, når der kommer en map. Det bliver godt. Jeg er klar. Men nu skete der jo den engang med sorte hul, ikke? Hvis man blev ved med at se, så kom der nogle gange nogle... Fik mig lige nogle, så nu skal vi lige sidde ind til... Du hygger dig bare. Og lige, der kommer nogle mønstre undervejs i vandet. Hvis man analyserer dem, putter dem ind under spektrometer, så danner det et mønster, hvor der står... These nuts. Og så skal du opdage random Twitter-tråd hele tiden. Der kom en besked midt i spillet! Left party. Det er en voldsom besked. Det er faktisk den værste besked.